Hun spørger om jeg er okay, om jeg husker at passe på mig selv. Hun siger ikke altid så meget, men jeg kan mærke, hun er bekymret for mig. Hun skriver sent om aftenen: er du kommet godt hjem? Hun tænker på mig, når jeg er væk, og vil vide, hvor jeg er henne. Hun prøver at skjule det lidt, men jeg kan se det i hendes blik. For når hun spørger, om jeg har det godt, så betyder det mere end et simpelt hej. Og måske siger hun det aldrig, måske er hun bange for at vise det, men jeg kan mærke hendes hjerte, hver gang hun spørger til mig. Hun er bekymret for mig, mere end hun selv vil indrømme. Hun tænker på mig, når natten falder på, og håber jeg er okay. Hun er bekymret for mig, og det betyder alt for mig. For når en pige passer på mit hjerte, så passer jeg også på hendes. Hun spørger, om jeg har sovet, om jeg har fået noget at spise. Hun ved, når noget er galt, selv når jeg prøver at skjule det. Og jeg smiler lidt for mig selv, for det føles godt.